Hej, på 3 point. Nu er det tid til pokalfinale. Jeg ved godt, der er hold lige nu, som volder os besvær på banen, men nu skal vi i hvert fald vise, at vi står aller end værd i hele nationen og for den sags skyld i Skandinavien. Uden for banen, møde op, giv det en fuld skrue, vi skal have den her pokal. Sejr tilbage til Brøndby, og så kommer vi inklusive også fra Fyn og hæpper på drengene. Kom så, Brøndby!